Revymuseet ligger ved siden af TV2 Lorry i Allégade på Frederiksberg, tæt på Frederiksberg Have. Revymuseet er noget så usædvanligt som et folkeligt museum. Et museum, der fortæller om det at more sig. Morskab er en meget vigtig del af vores liv og kultur. I Danmark har vi en lang og stor tradition for revyer, og faktisk havde traditionen 150 års jubilæum i 1999. Museet er et af hovedstadens yngste. Det åbnede så sent som i 1993. Der er regelmæssige arrangementer med levende underholdning, revy, cabaret, foredrag og meget andet i museet. Museet og dets arkiv har fået effekter fra mange både nulevende og afdøde kunstnere. Især fylder Ida og Ben Froms egen samling af effekter og revymateriale godt op i Revymuseet. Det var faktisk pladsmangel i deres eget hjem, der gav dem ideen til at oprette Revymuseet, og med gode venners hjælp og velvilje fra Frederiksberg Kommune lykkedes det. Foreningen Danske Revyvenner støtter museet. Husker du, da vi var unge og boede på den samme vej? Du var dreng, og jeg var pige. Alle kører sammen en mand.